Her ses to køer, som har social adfærd, og det kan ses ved, at de slikker på hinanden for at gøre hinanden rene, og så at de har social kontakt. Her ses to køer, der slås om sengebås. Dette er en slags rangkamp for at bestemme, hvem der får de gode sengebås. Få lige af den er væk. Au! Det var en rangkamp. Her ses en ko sortere i fodret. Det er naturlig adfærd, fordi den leder efter de søde sager.